Hvad? Jeg synes, Lautaro er fucking god. Hvis Benfica vinder mod Real Madrid og kommer videre i de her playoffs, så køber jeg en Benfica, tror jeg. Jeg er pisselig glad. Hvad sker der alle sammen? Velkommen tilbage til AA Sports. I dag skal vi snakke lidt Champions League og nogle playoffs, men før vi gør det, så vil jeg gerne lige introducere mit hold for i dag. Til højre har vi en debutant i Ahmed, en god gammel United-fan for første gang på kanalen. Til venstre her, der I kender ham alle sammen, jeg er Spurs-fan, Abdu. Og til sidst, Manlai Grido, vores allesammens yndlings Liverpool-fan. Så lad os bare starte fra en ende af. Vi har de franske klubber. Det franske opgør, ja. Vi har Monaco, et rigtig godt talentfuldt hold. Et hold, jeg har været interesseret i at se den her i år, i forhold til Akliouche, Ansu Fati, Pogba, du ved. Minamino. Glem derfra. What? Det er måske den nemmeste prediction på den her. Ja. Skal en af de nemmeste. PSG tager den her. En af de nemmeste, ja. PSG klar. Skal vi lige komme lidt ind på, hvordan vi ser Paris maltraktere det her hold? Jeg synes, det er bare fra Australia, for at kunne ødelægge dem på den ene side. Kvart var hjernedød sidste år, men i år han er ikke den Kvart. Kvart ser jeg sindssygt 100%. Men tænk på, også sidste år, der kom man først i januar. Forstår du, hvad jeg mener? Og he hit it off like that. He fucked everybody. He was a bitch. Han came in, and he was a man whore. He was fucking everybody left, right, and center. That man was a thought. Forstår du? Han havde jer alle sammen. Du ved, det var venstre ben, højre ben, indlæg, jeg knipper jer alle sammen. You want this dick, you'll get this dick. Stikker horny. Okay, forstår du? Han kommer ind, he was fucking everybody. Han var the final puzzle i forhold til det der hold. Dembélé var hjernedød. Du ved, sindssygt. I år, Dembélé har faktisk fortsat den der Ballon d'Or steam. Han er full high on confidence. Jeg ved ikke, om I så det der chip, han lavede for ikke særlig længe siden. Han scorede et hjernedødt mål, ikke? Men ja, ikke så meget at sige der. Luis Enrique masterclass mod Monaco. Det er oplagt. Det er oplagt. Så rykker vi videre. Det kan godt være, at City vinder over Gala, men Gala er så stadig i playoffsene, og de skal møde Juve. Juve har jeg allerede sagt rigtig, rigtig mange gange, er det mest ustabile bipolar hold i hele verden. Et hold, hvis du gambler derude, hvilket jeg ikke anbefaler, at du gør, så aldrig læg penge på Juventus. Du ved aldrig, hvad du får med det her hold. Det eneste bright light, de har i det her hold, det er faktisk Kenan Yildiz. Aksha, by the way. Fucking Aksha. Jeg siger Gala. Jeg tror rent faktisk ikke, at Juve godt kan prøve den frem. Jeg tror faktisk, Juve godt. Men tror du ikke bare... Jeg tror, at de får gødt hold, når Juve kommer til Galas hjemmebane. Jamen, jeg tror, at Juve godt kan prævikleve. Du tror, at Juve godt kan vinde over Gala i Istanbul? Ja, jeg tror, det kan lave en uafgjort på Istanbul. Okay. Jeg tror, det kan lave en uafgjort på Istanbul. Ikke vinde. Hvem starter på hjemmebane? Jeg tror godt, det kan få uafgjort på hjemmebane. Det kan jeg ikke svare på, faktisk. Jeg ved ikke, om du starter på hjemmebane. Jeg tror, det er Gala, der starter på hjemmebane. Jeg tror, det er Gala, der starter på hjemmebane. Ja, Gala starter på hjemmebane, for de ligger øverst. De starter på hjemmebane. Jeg tror ærligt, Juve godt kan lave en uafgjort på Galas hjemmebane. Og så tror jeg godt, de kan prøve med 1-0-vind. Eller 1-2-1 eller noget sjovt. Det er ikke fordi Allianz Arena er et fortress. Nej, men jeg tror stadig godt, at... Torino? Ja, Torino. Fair nok. Okay, så vi har en... Ja, jeg tror godt, det kan. Altså, i den her kamp, så hælder jeg til... Jeg vil sige, at Juve i sidste ende godt kan edge den, du ved. Du tror, at Juve tager den her? Jeg tror godt, men ikke på Galas hjemmebane. Juve tager den ikke. Så du... Nej, okay. Ja, præcis, det er sådan noget. Kan Yildiz gøre det? Ja. Der kan jeg godt se, at den bliver måske... Det bedste scenarie for Juve, det vil være, hvis de får uafgjort. Okay. Jeg tror ikke, de vinder på Galas hjemmebane. Nej. Men de kan godt vinde nu, når det kommer til... Til deres sandsynlighed. Jeg tror ikke, du skal tage fejl af Gala. Lad mig bare sige det sådan. Oshimen, bror. Oshimen, Men det er en af de kampe, hvor man bare sådan, jeg ved ikke, hvor den ender hen. Jamen præcis, det er... Hvordan det, man? Juve er det mest bipolar hold on earth. Det er det, der gør det wild. Det er det, der gør det wild. Det kan være så bipolar, du ved ikke. Ej, så stopper vi. Med mindre Kenan Yildiz siger, fuck this shit, I'll do it myself. Så nej, bror. Jeg siger Gala. Jeg siger også Gala. Jeg siger Gala. Gala. Juve. Så 2-2. Næste kamp.
Nej, vældig. Benfica. Okay, men det er jo ikke nogen hemmelighed. I årets spanske hold i Champions League generelt har fået den i gøtten af alle sammen. Ja. Det har Barca faktisk også til tider, selvom vi er top 5. Og Real lige med Kirsebær på toppen, efter vi ender top 5, ryger ud af den på, til Benfica. Og lad os lige hurtigt snakke om den her kamp, ikke? Ikke nok med, at de vinder 4-2, bror. Ikke nok med Schilderup, han var Zidane i den her kamp. Han var Roberto Carlos i den her kamp. Målmanden dunker på den i den her kamp. Det var en written script masterclass af Jose Mourinho, som dunker på hans ex-hold i Champions League igen. Giver lige den... pause. The last squeeze I have juices. Wow! Do not let this man cook again. Do not let this nigga cook again. Forstår du, han squeezede den lige til sidst. Pause. Det var fedt, bro. Det var fedt. Og som en neutral, som Barca-fan, hate watch. Men hvis vi skal være ærlige, selvom de ryger ud af top 8 og skal spille playoffs og sådan noget, det kan godt være på Benfica, det bliver sådan... Jeg tror, det går hen og bliver sådan en 1-1, måske 2-1. Og så på Bernabeu, der bliver det en maltraktering, en massakre, som man siger, for Real og Real. Det tror jeg. Jeg tror, at de har lært deres lesson nu, at sidste gang de tog til Vur, så fik de en buks i ansigtet. Ja. Jeg tror godt, de kan se, at der buks komme næste gang. Ja. De har lavet lektier, tror jeg. Jeg tror også, næste gang de kommer med skjolder. Ja, præcis. De har våben på sig. De har våben på sig. Men prøv, som jeg siger, altså, det kan godt være, at den her nat her, det var majestætisk. Det er en nat, vi kommer til at huske i rigtig lang tid. Schilderup, masterclass, målmand, som scorer i sidste minut, du ved. Men jeg tror, Real kommer til at lave deres lektier og tage den her med hjem. Og nu har jeg også tænkt mig at sige det, og nu siger jeg det på kamera også, ikke? For et par år siden, i 2022, da Real vandt den også. Der hvor Benzema han havde sin masterclass. Da Real vandt den Champions League, der lærte jeg, ikke som fodboldfan, men som Barca-fan, du kan aldrig afskrive Real Madrid for Champions League. Aldrig, ja. Jeg accepterede at Champions League er Reals turnering, og man kan ikke snakke lort. Og lige meget hvor døde de ser ud, lad med celebrate too early. Ja, de kan godt come back. De er cracked. Ja, det er helt vildt. Især den sæson. Ja, forstår du? Så jeg har accepteret, så jeg har ikke tænkt mig at sige, Benfica, de vinder den her, fordi jeg ved, de ikke vinder den her. Jeg har aldrig tænkt mig, jeg har lært min lesson. Jeg har ikke tænkt mig at afskrive Real Madrid. Real Madrid, de tager den her. Det kan godt være, at de får lidt problemer på Benficas hjemmebane, men på Bernabeu, vi ses. Ja. Det bliver massakre. Jeg tror også, det bliver en relativt let sejr. Og vi ved også godt, Courtois, Champions League night, Ja. Nobody getting through. Nobody getting through. Det er fucking irriterende. Og det ved du alt om. Jeg har været ved det 2 gange, men jeg er pisse til, at jeg bliver ved. Ikke 2 gange, 3 gange. Man keeps going. 3 gange har jeg ved til mig, at spille masterclass. Okay, men er den unanimous, hvis vi siger... Det er reelt. Nej, du fik mig overbevist der. Ja? Du tager se Benfica? Jeg tror du på Benfica? Nej, kig. Ja, okay, vi hører det. Bare det, at Mourinho ikke, ja. måden han formåede at fucking få Abelora til at ligne en, der aldrig nogensinde... Ved du, han har aldrig nogensinde... Real men, bro! Real men! Han har jo aldrig nogensinde coachet et hold som Real. Ja. Real har individuelt klasse jo. Ja, det har de. Men det er lister, der gør alt. Det har de uden tvivl. Men grunden til, at jeg tror på, at Real gør det, det er det der, som du siger. Yeah. De har den der historie i Champions League. Yeah. Det er det hold, der har vundet flest gange. Yeah. Så, men det der med, når du kigger på de spillere, de har nu, Mbappé er brandvarm, men du kan også godt se, at de har ikke den samme connection. Du så godt, hvad der skete med ham der Argentina, hvad han? Mastantuono. Ja, jeg var Mbappé sviner ham til, og Bellingham var skadet, og Abelora som træner. Men ja, Real skal nok klare den. Real kommer til at klare den. Der skal meget beef. Real skal nok klare den, men jeg tror ikke, det bliver let for dem. Jeg tror ikke, det bliver en nem kamp for dem, men
sidste ende, tror jeg. Jeg tror, det kommer til at tage den med og let. Man er nødt til at give dem deres credit for det, de gør i Champions League. Det skal man. Det er som om, når de hører den der trompet, så lukker de ind. I Champions League, så der er en eller anden kode i deres hjerne, der siger, ja. Det er lock-in. Den der operastemme, den der kvindelige operastemme, så bliver de altså... Du kan ikke prøve det. Så vi siger alle sammen Real. Real tager den til Benfica og kommer videre i en slot. Næste kamp, det er Dortmund-Atalanta. Dortmund der er vi med Team Dortmund. Low-key, lidt en midt-off. Ja, Gasperini siden han smuttede. Atalanta har ikke været den samme Atalanta. De har også lige mistet deres bedste spiller i Ademola Lookman, som i sin debut for, Atletico kuggede. Han var sindssyg. Jeg ved godt, de taber kampen efter det. Men Atalanta, bror. Jeg vil ikke leve det bliver en Dortmund sikker sejr i mine øjne. Jeg tror det bliver sådan 3-0 eller så sjovt. Man skal ikke tage fejl af Dortmund. Ved du, hvad det er? Vi kan sidde her og sige, de tror, det bliver en Dortmund sikker sejr, og vi tænker, at Dortmund er et større navn, ikke? Ja. Men så lige pludselig bliver Dortmund bare kylet ud. I kender Dortmund. Altså, det man kender Dortmund. Det fede ved Champions League er, at det hele er baseret på moments. Yeah. På et splitsekund, individuel brillance, en eller anden, der siger, fuck jer, jeg knaller jer, ikke? Yeah. Det kan godt ske 100%, men Dortmund, Karim Adeyemi, Schlotterbeck, jeg tror, det bliver en Guirassy masterclass. Guirassy er Champions League sidste år, topscorer sammen med Rafinha, bror. Du skal ikke tage fejl. Så på baggrund af, at Atalanta har mistet deres stjernespillere, efter de mistede deres træner også, jeg tror Dortmund, du skal ikke afskrive dem i Champions League. Nej, jeg tror på, de rører videre. Jeg tror også. Så Dortmund. Ja. Unanimous Dortmund. Så har vi endnu en pretty straightforward. Vi har Newcastle Karabakh. Karabakh, som Rido sagde, har haft en god steam, low-key, i forhold til deres standarder. Og så har vi Newcastle, som, det snakkede vi også om alene før, i forhold til, de har hentet Voldemort, de har hentet Wizard, men et eller andet sted, Eddie Howe, kan han tage dem længere, end han har? Hvad tænker vi om Newcastle Karabakh? Jeg tror i hvert fald godt, han kan tage den længere end Karabakh, så jeg tror... det er en must-win for dem. De skal vinde. Ja, de skal vinde, når Newcastle er klart det bedre. 100%. Jeg er også enig. Men Newcastle, Wizard har ikke været fyrende. Voldemort startede hjernedød. Men han har ikke været imponerende på det sidste. Gordon fik England shout. Han har ikke været imponerende på det sidste heller. Du ved, Harvey Barnes, en spiller, jeg rigtig godt kan lide, ikke været rigtig god. Offensivt, endnu en spiller, Elanga, er rigtig farlig in transition, men han er meget inconsistent også. Så der er... De har kun Tonali. De har kun ham, der er Tonali, der er... Iskold shot. Tonali linket med Arsenal eller sådan noget der, men... Fuck det der. Det kunne være rigtig godt for jer, faktisk. Det er for Casemiro, når Casemiro er færdig. Rigtig godt shot. Ja, faktisk. Jeg er ikke til at løbe. Det håber jeg ikke, men det håber jeg heller ikke. Men det kan godt forstå, du håber. Men vi skal være ærlig. Den kamp i hvert fald. Jeg tror, Newcastle taber første kamp, men ryger videre. Du tror, det er en af de der, hvor det er full comeback? De taber første kamp og ryger videre. Som I selv siger, Champions League, moments, Karabakh, en Newcastle, som ikke er helt fyrende, du ved. Har Karabakh spillet på hjemmebane? Det kan jeg ikke sige, at de har, nej. Karabakh, det er tæt pakket, og deres face er syge i hovedet. Det er så tæt pakket. Jeg så på FCK inden, FCK var sådan, hvad sker der her? Og selv FCK er farlige. Og de slog også et andet hold, hvad var det, de slog også i starten? Jeg kan ikke huske, om det var, de spillede mod, men de slog dem faktisk i Champions League. Jeg kan ikke lige huske lidt. Men det er tæt pakket. Så jeg brugte så tror jeg faktisk, at Newcastle taber første kamp, men ryger videre i sidste ende. Det er ikke et dårligt shout over. Jeg tror, jeg er med dig på den. Så jeg siger faktisk Newcastle. Jeg ved godt, det er et boring shout, men... Jamen, det... Taber første kamp, men de ryger videre Newcastle. Jeg tror, de vinder begge kampe rent faktisk, så bare ryger videre. Newcastle, alle 4 veje. Club Brugge og Atleti. Atleti igen, endnu en La Liga-klub, som blandt andre Villarreal, Atletico, som har fået den i gøtten. Vi har virkelig ikke, som en liga, imponeret i Champions League i år. Det er skuffet gevaldigt. Ja, og my goat, Julian Alvarez.
0 mål i 14 kampe eller sådan noget. Men det er med vilje, bror. Damn, Det er med vilje. What the Det er fordi, han er linket med Barca, men hans aktier er alt for høje, han er alt for dyr, så han har sagt, ved du hvad, for jeres skyld, jeg dropper bare lige nogle stinkers, min aktier falder, jeg bliver lidt billigere, og så kan jeg komme, bror. That's crazy. Det er med vilje, bror. Julian Alvarez er verdens bedste conspiracy theory nogensinde, bror. Jeg vil ikke leve. That's mener crazy. du? Get a load of this, guys. Han er Montana sort. Atleti, ja, de har ikke været så gode generelt set, ligesom alle andre La Liga-klubber i Champions League, lige udover måske Barca i år. Men det er Club Brugge. De har hentet Ademola Lookman som en profil, de har søgt efter i rigtig lang tid til at styrke offensiven. Den her, den burde Atleti tage forholdsvis. De er med Club Brugge, altså, på hjemmebane. Ja, jeg skal lige til at sige, jeg tror ærligt. Jeg tror ærligt, Club Brugge står den her. Men tror du ikke, man kan gå ned, tage en 1-1 i Belgien, og så på Metropolitano? Jeg tror ikke, de tager en 1-1 i Hvis du sagde til mig, at Atletico Madrid for nogle år siden, ja. Men nu er Atletico Madrid, det vil synes jeg ikke, de er så stærke. Ja. Okay, fuldstændig enig. Atleti har altid været kendt for det her hold under Simeone for at være kølig, haramball, defensive-minded fodbold. Ja. De sidste par år er deres brand begyndt at ændre sig, fordi de har flere strikers, eller attacking-minded spillere, end de har forsvarsspillere, ikke? Men jeg tror du ikke, at på baggrund af, hvor meget firepower de har i angrebet, kan slå et hold som Brugge? Ikke at jeg disrespekter Brugge. Jo, det kan de godt. Jeg tror godt, de kan, ja. Det kan de godt, men du skal også tænke på, at Club Brugge har også firepower, når de spiller. Ja, præcis. Korrekt. Som et hold. Korrekt. De spiller som et hold. Korrekt. Som til Barcelona. Ja. Men igen, det handler om moments. Ja. Et moment fra Lookman, et moment fra Sørloth, et moment fra Julian Alvarez. Og så, forstår du? Ja. Alex Baena har også været rigtig god. Koke har been rolling back the years de sidste par kampe. Jeg vil ikke lyve. Jeg tror stadig, at Atleticos dips i form i den her stykke tid, de har haft, kommer til at bide med røv så hårdt i den første kamp i hvert fald, i Club Brugges hjemmebane, hvor jeg tror, at Club Brugge kommer til at tage den med en smule. Jeg tror, det bliver sådan 2-0. Det er Champions League. Ja. Alt kan ske, men igen det kedelige valg, men jeg siger Atleti. Det er forfærdeligt hold at møde. Ja, præcis. Det er et virkelig forfærdeligt hold at møde. Det er det værste hold at møde. Ja, det er det. Men jeg tror også, at jeg skal møde tager den sidste. Jeg tror, Club Brugge vinder rent faktisk. Siger du det for at være anderledes? Nej, det gør jeg. mener det dybt seriøst. Jeg tror ærligt ikke på Atletico. Jeg tror ærligt ikke på Atletico. Fordi vinderne af dem kan enten mod Liverpool eller Tottenham. What? Nej, ærligt, jeg tror... Hvis Tottenham mod Atletico, ikke? Der har været den mest haram kamp. Ja, wallah, haram ball of all time. Jeg virkelig. Det kommer på, hvem der er vores menige manager selvfølgelig, men alligevel, haram ball. Er der overhovedet kommet en interim endnu? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. I hvert fald imens Ryan Mason kommer. Ja, det bliver Ryan Mason, der kommer interim igen her. Yes. Men i hvert fald officielt set lige nu, mens vi filmer, så er der ikke kommet en interim. Så skal vi videre til... Gør klar, gør plads. Nej. Både Glimt, bror. Både Glimt. Øj, the big dogs. Do not be mistaken. Crazy shout, men jeg er ligeglad. Bodø Glimt er et bedre præsterende skandinavisk hold end FCK lige nu. Det er fuldstændig korrekt. Fuldstændig korrekt. Og jeg er ligeglad med, hvad FCK-fans siger. Hvor er hun kær? Bodø Glimt, altså, det er helt vildt. 612, hvis I ser ham, ikke? Jeg finder 612, shit. I don't even know, bro. Don't leave this guy, bro. Hello. Don't do that, man. Lad os lige snakke om det. Du snakker om Bodø Glimt lige før. Lad os lige høre. De flækkede siger jo. Ja. Hvilket er noget, som... Altså, jeg tror aldrig, jeg har set FCK. Ja. Fuldstændig få et tophold til at spille så frustreret. Ja. Jo. De gjorde det sgu da mod... Ja, de vandt dog United. Nej. Der er faktisk en kamp i Dortmund. Hvor siger vi den? Hvorfor gemmer du? Nej, jeg har det! Han gemmer det! Nå, du har den nok. Fik det bare Jeg spiller alligevel ikke onsdag eller tirsdag eller onsdag aften. Ja, det er fint. Der var faktisk en kamp, FCK spillede en gang mod Barcelona, hvor de spillede uafgjort. Den er et af de kamp. Det er rigtigt. Der præsterede FCK faktisk på det højeste niveau. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Korrekt. Men Bodø Glimt, det de gør, man nødt til at... Cook, fortsæt, bror. Hvad var du i gang med at sige? Lækker City. Ja. Så flækker de, var det Atletico.
De fik jo også Atleti. Men det er ikke engang bare, at de vinder. Det er ikke det der, 2-1, de vandt lige med et mål, det er svært. Og der er den her gimmick med, fordi der er sådan noget på i Norge, at det er for koldt, vi kan ikke spille. De played them out the park. City havde intet at komme efter den her kamp. Ja. Ryan Cherki, den der kamp, havde intet at sige. Ja. Og jeg elsker Ryan Cherki, en af de bedste tier i verden. Pure footballer, chance creator, du ved. Han er sindssygt. Der var intet at komme efter. Selv Haaland, home turf i Norge. Han kunne ikke, bror. Ja, han kunne ikke. Det var helt vildt. Og så, okay, en gang, fair nok. Så gør det også mod Atleti. Atleti er heller ikke for sjov, bror. Og det var på udebane. Ja. På Metropolitano, bror. Ja, det er det. Så ikke tage fejl. Alexander Høgh var Team of the Week, matchday 8. Fuldt udfortjent. Jeg synes som et hold, ikke, de spiller så godt. Ja, præcis. De er meget godt. De forstår hinanden. Kemien er bare... Kan du det der, kemien er bare 100? Ja, præcis. Det er fuld Green Link. Ja, det er Green Link hele vejen. Den træner begge. Ja, Green Link hele holdet. Helt holdet. Men de møder Inter, ikke? Det er det, der gør det interessant. Jeg tror ærligt ikke, jeg vil ikke løbe alle andre hold, bortset fra sådan 3 stykker eller sådan noget, ikke? Jeg tror ærligt, Bodø Glimt til at have en rigtig god chance for at vinde over dem. Og Inter ind de 3, jeg tror ikke, de vil vinde over dem. Hvis Bodø Glimt havde mødt Karabakh, så er der været noget at snakke om. Jeg tror også, hvis det kom ud af Newcastle, jeg tror også, det var eller Olympiakos, Leverkusen, et eller andet. Vi er videre, vi er efter, bror. Ikke endnu. Så havde det været fair nok, men jeg tror, Inter har nok firepower til at kunne deal med Bodø Glimt. Det tror jeg. Men det er bare at lade med at afskrive Bodø, hvis de giver lidt problemer. Jeg synes også, Inter er kedelig. Inter fucking kedelig. Inter er så kedelig. De er så kedelige. Jeg synes ikke, de er spændende at se dem spille. Det synes jeg er. Jeg er enig. Det er slet ikke de spændende at spille. Jeg synes heller ikke, der er så meget at komme efter, men det er jo... I sidste ende, så spiller de effektiv fodbold. Ja, det gør de. Thuram er en meget, meget begavet fodboldspiller. Lautaro Martinez, jeg synes, han er fucking ass, men han kan også godt... han er også capable af at levere a moment of magic. Selvom at han typisk ikke gør det, når hele verden kigger. En lille tidsspor på det, ikke? Lautaro Martinez og Icardi, hvem synes du er bedst? Icardi all day. Hvad? Jeg synes Lautaro er fucking Du synes Lautaro? Ja, sgu da Lautaro. Kan du se det? Kan du se det? Jeg vidste det, når vi kom frem. Der er ikke, der vil sige Lautaro. Men Lautaro er god, når ingen kigger. Og hvad skal du bruge det til? Jamen, du kan ikke... Når du virkelig har brug for ham, så er Lautaro ikke god. Og hvis du ikke kan bruge ham, når du virkelig har brug for ham, så kan du ikke bruge ham til noget. Ja, men det giver ingen mening, bro. Nej, han slår så mange rekorder. Okay, han er virkelig consistent. Jeg synes, vi burde give den her til fans, bror. Jeg synes, de burde bestemme, det synes jeg er bedst. Ærligt. Prime Icardi eller Lautaro, 100%. Altså Lautaro. Jeg tror, det... Nej, vi ser. Det er fint. Den her er umuligt. Jeg vil holde med mig. Hvilken vil du? Lautaro eller Icardi? Han er i gang med at gemme sin trøje. Han er i gang med at gemme sin trøje. Han er travlt nu. Icardi, han har brugt rigtig meget tid på bænken hos PSG. Ja. Nej, bror. Icardi Inter. Inter var han i Inter. Ja. Et monster, bro. Var monster. Jeg vil sige Lautaro her, tror jeg. Ja, præcis. Jeg synes Lautaro er overbetalt. Jeg synes også. Men lad mig sige det sådan her. Ja. Et hold som Bodø Glimt, jeg ved godt, de lige har slået City. De har lige slået, Atleti. Så, Steam, deres kampsteam, den er lidt imod mig her, men når du har Bastoni, Di Marco, Dumfries, når du har Hakan Çalhanoğlu, Barella, når du har, Thuram, så tror jeg godt, at det her... Jamen, jeg tror også. Det er en vigtig kamp. De kommer til at tage sig sammen. De kommer til at lave lektier. Jamen, det er det kedelige svar, men jeg tror, Inter tager den. Jamen, det er det. Jeg tror også, Inter tager den, selvom Bøde godt kunne have vundet mod mange andre hold. Jeg tror, hvis der skal ske en overraskelse i hele det der playoff, ikke? Så er det den kamp. Ja, præcis. Så er det den kamp. Så er det den kamp, der skal... Fair nok. Ikke et dårligt shout. Selvom... Jeg synes også, i Karabakh mod Newcastle, der kan der også ske et eller andet. Ja. Det kan du godt. Og Klub Brygge mod Atleti føler også, det beskriver. Og Loki også Real mod Benfica. Ja, præcis. Bro, ved du, jeg tror, jeg bliver verdens gladeste mand, hvis Benfica vinder. Ja, det kan jeg godt forstå. Nej, jeg vil gerne have Real videre. Hvis Benfica vinder mod Real Madrid, og kommer videre i de her playoffs, så køber jeg en Benfica, tror jeg. Jeg er pisse ligeglad. Jeg køber Schelderup. Jeg er ligeglad. Nu hvor du tænker over det, ikke? Når man kigger på Real, hvem møder de, hvis de ryger videre? Hvis de ryger videre, de kan møde enten Sporting eller City. De bliver så meget slået sammen med City. Scriptet er der. Det er hvert år. Scriptet er der. Ja, scriptet er der. Jeg føler Real, ikke?
hvert år, de der 2 engelske hold, de altid mod. City Liverpool. Altså Fodbold er et reality show. Ja, fuldstændig. Altså, det er det. Fuldstændig. Det handler om storylines, det handler om gimmicks, det handler om headlines, det handler om, hvad kan de få flest viewerships af. Hvis du tror, at de her draws rent faktisk er tilfældige, ikke? Så den her sport ikke for dig, bro. Så er vi på Olympiakos Leverkusen. Olympiakos, de vandt mod... Hvad fanden var det, de slog en eller anden 2-1. Hvad fanden var det, der var? Ja, jeg har også skrevet. Anyways, men de har været... Det var Ajax. Ja. De slog Ajax. Det var Olympiakos, du skal ikke tage fejl. Det her er faktisk også en forholdsvis lige kamp. Ja, meget lige. Det er Champions League netter. Jeg low-key er lidt neutral på den her. Jeg føler Leverkusen. Håber Leverkusen. Det der ikke? Fordi de gjorde til en hak til krigen. Det er også svært. Nej, men jeg tror også... Men bro, ved du hvem de har på højre bak der, prøv? Lige nu? Vasquez. Det er den bedste reaktion nogensinde i historien. Men det der er ikke med Leverkusen, jeg føler rent faktisk ikke, at den her kamp slet ikke er lige så tæt, som den ser ud. Jeg tror virkelig ikke, Leverkusen har meget kvalitet i deres hold, som rent faktisk har gemt sig lidt under leaguefasen, føler jeg. Hvem? Som Grimaldo, som legit har været nok den bedste venstreback i leaguefasen indtil videre. Okay. Nok. Okay. Som, altså venstre wingback, ikke? I den situation. Yeah. Han er jo fuldkommen vanvittig. Okay. Jeg føler rent faktisk godt, at de kan gøre et eller andet. Har du nogensinde set Olympiakos for hjemmebag? Nej, det har jeg rent faktisk ikke. Forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Det er et mareridt at spille der. Ja, det er ligesom FCK og sådan noget. Nå, er det sådan noget? Det er sådan et fuldt tight end. Ja, de går amok. Jeg tror ærligt godt Leverkusen kan jeg virkelig. Jeg er low-key. Er det? Det er sådan noget. Det er sådan helt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har en godt feeling om Olympiakos godt kan gøre noget her. Lad os bare håbe på, at Kasper Hjulmand gør et eller andet, ikke? Kasper Hjulmand. Jeg er low-key. Ved du hvad? Og der ligger her bare. Min fornemmelse siger Olympiakos. Jeg siger Leverkusen. Jeg siger Leverkusen også. I don't care. Det er en midt-off, eller? Det er en midt-off. Nej. Ved du hvad, lad os gøre den lige 2-2. Jeg siger også Olympiakos. Okay. Det var så alle hold. Det var det. Alle nok. Eller vil du predict, hvem I tror, de møder? Dem, der ryger videre? Altså, det er jo 50-50, ikke? Så det kan jo gå begge veje, men jeg vil i hvert fald gerne sige, i forhold til... Hvis Paris vinder mod Monaco, 100% det bliver Barca. Ja, det tror jeg fandme også. 100%, det bliver ikke... Jeg kan garantere dig. Jeg garanterer dig nu. PSG møder ikke Chelsea, hvis de vil ryge videre. Eller når de ryger videre. Det bliver Barca. Det bliver den der gimmick og revenge. Hvem er bedst? Det bliver sådan noget der. Det er ligesom Real City. Ja, det bliver Real City. Ja, det bliver så Gal og Juve. Jeg tror Juve vil ryge videre. Jeg tror, hvis Juve ryger videre, de må også bare ikke. Nej, jeg tror, I møder det skal tro. Tror du? Jeg tror, I får det skal tro. Vi får sådan fuld haram-ball off, eller hvad? Vi får sådan fuld haram-ball off. Jeg tror mere på, I får det skal Det bliver, jeg tror... Juve eller Gal er stedet for. Tror du? Ja. Det bliver Gal og Liverpool for mig, tror jeg. Tror du? Ja. Det er sådan noget, det vender med. Gal og Liverpool. Og så... Ja, så... Det må jo så være Tottenham, Chelsea. Ja, nej, Tottenham og... Klub Brygge eller Atletico, ikke? Atletico Madrid, det er rigtig korrekt. Jeg tror, det bliver. Så har vi Benfica, Real City. Ja, Real City, den er Randers, ja. Den er på, det ved vi alle sammen. Real City, det ved. Det bliver jeg tror rent faktisk, det bliver sådan en, den der under Dortmund Atlanta, ikke? Mod Arsenal eller Bayern. Jeg kan godt forestille mig, at det bliver Dortmund mod Arsenal eller sådan noget. Jeg håber, at Arsenal kommer på den sværeste side, ikke? Og så bliver bare ja, præcis. Jeg skal bare få den nemme vej til finalen. I don't care. Bayern må få den nemme vej. Jeg er ligeglad. Arsenal skal bare være på samme side, som Barca og Paris er. Ja, præcis. De skal bare være. De skal være på samme side. Men jeg tror, at Arsenal tager både PSG og Barca, hvis det er. Nej. Arsenal spiller sindssygt jo. Der er en grund til, at de er nummer 1. Nej, bro. De vandt over Bayern. Nej, bro. Vandt de ikke også over Bayern? Arsenal gør deres ting. Der er ikke så meget der. De gør deres ting, ikke? Yeah. Men Arsenal er obviously ikke gode, altså. De er gode nok. De er nødt. Der er nødt til at være stop til. Deres topscorer er selvmål. Ja. Jo, det er helt vildt. Deres offensiv er ikke godt, bro. De lever af faktisk af set piece, og de lever af deres defensive kvaliteter. Deres defensive er vanvittigt. Der er ikke så meget der. Men det var ikke godt bange basse på. Jeg var ikke tak til at venstre, så lige kun op i kronen. Nej, men ærligt, Arsenal, bro, ikke? De kommer til at choke så meget, og det er det hold, jeg håber, der mest choker. Men tror du, de choker i ligaen? Det håber jeg.
Nej, Jeg står stadig ved City. Stop nu. Jeg står stadig ved City til den dag, jeg står stadig ved City. Vi er 6 point bagud, bror. Vi kan 6 godt. De har stadig indbytteskamp. De har stadig indbytteskamp. Der er 12 runder tilbage, vi kan godt. City! Ja, jeg tror stadig på City. City-fans, jeg tror på jer, mand. Jeg tror på City. Igen det der, jeg har ikke engang selv den der fornemmelse, bror. Jamen fuck dig, du er ikke en rigtig en så. Fuck dig, du er ikke en rigtig en. Lad mig fortælle dig noget. Normalt, Real-fans kan være rigtig irriterende, og nogle siger Barca-fans kan rigtig være irriterende. Der er en, der overgår dem alle sammen. Arsenal-fans, bro. Det er rigtigt. De tager kronen. De starter stadig med Vesterbo. De tager kronen. Og de starter stadig om dengang, de vandt ligaen på Anfield, bro. Det var 90. Så kan den vide med. Ja, bro. Og Zidane eller Rice. Det er et svært spørgsmål. Ramos eller Saliba. Er du dum eller hvad? Ramos mod Saliba. Okay. Men lad os sige, så hvis Dortmund ryger videre, det var det, vi sagde, ikke? Ja. Så rammer de Arsenal eller Bayern? Jeg tror, det rammer Arsenal rent faktisk. Tror du ikke, de kunne lave en eller anden klassiker? Nej, det er det. Jeg tror ikke, hvem er de andre? Jeg tror ikke, de laver klassikeren fra. Jeg tror enten, så kan det, så tror jeg, det kommer til at være en Olympiakos eller Leverkusen mod Bayern. Fordi det bliver forfærdeligt. Basically, Bayern kommer til at møde et tysk hold, basically. Altså, ja, slå Arsenal sammen med... Arsenal mod Dortmund, tror jeg. Jeg tror, det bliver Arsenal mod Dortmund. Ja, fordi det er jo så rammer det i topgruppen, ikke? Bare kigge med et eller andet. Men bare så du ved det, hvis Arsenal rører op mod Dortmund, så bliver det jer mod Arsenal. Jamen, det kommer hvis I vinder begge jeres side, ikke? Jamen, hvis I kommer mod... Vi kan komme i samme side som Barca, Arsenal, alle de der hoveder. Hvis I møder jo Gala, så kommer I efter mod Barca eller Chelsea. Ja, det er ikke sikkert jo. Du skulle tænke på, at vi kunne også mod de andre jo. Nej, ja, hvis I kommer mod Gala. Jamen, hvis I kommer mod Gala. Jeg tror, det bliver Gala. Ja, men jeg tror ikke, vi kommer samtidig som... Det er ikke 100% vi kommer på samme side. De finder ud af, hvilken side vi kommer på. I kan komme på den side. I kan komme på den side. De finder ud af, hvilken side det er. Det næste, det er jo så Karabakh, Newcastle. Hvis Newcastle kommer videre, så bliver det en engelsk kamp i forhold til vores prediction. Det bliver jo så Newcastle-Chelsea. Ja. Så går vi videre til Club Brugge og Atleti. Vi sagde alle sammen Atleti, tror jeg. Nej, så jeg sagde Club Brugge. Du sagde Brugge. Hvis det skulle være Atleti, så rammer det enten Tottenham eller Liverpool. Jeg tror, det bliver Tottenham. Og jeg tror også, bliver det. Det bliver den vildeste her. Den skal jeg se, og så skal man til at falde i søvn. Jeg kommer til at falde i søvn, bror. Altså, vi ser to, medmindre vi får en eller anden manager, der skal finde at spille Terra-fodbold igen. Ange, please, kom tilbage. Så får vi sådan den mest klammeste kamp. Bare lige give Ange Postecoglou en kampskontrakt. Bare lige en kampskontrakt, der laver den vildeste suicide highlight fodbold nogensinde igen, bror. Please, I beg you. Så går vi videre til både Glimt Inter, vi satte Inter alle sammen. Ja. Og de har en risiko for så imod City eller Sporting. Det bliver Sporting, ja. Fordi Real møder City. Ja, 100%. Til sidst så har vi Olympiakos Leverkusen, og I sagde Leverkusen. Jeg siger Olympiakos. Og det bliver mod Bayern. Det bliver enten, det bliver så nok mod Bayern, ikke? Så jeg siger Olympiakos Bayern. Ja, jeg tror det bliver Leverkusen Bayern. Og I siger Leverkusen Bayern, ikke? Så det var vores predictions. Tak fordi I så med. Husk at droppe et follow, og vi ses.